stars. Didn't even get to cross. Den har vi skåret stykker der. Yes, og action. Goddag, velkommen til Morgen på TV. Jeg er YouTuber John Olsen, og ja. Det er så sidste del video i min Leo Vegas spilleautomater. Fordi jeg er simpelthen blevet bandet af Leo Vegas i dag. Ja, jeg ved ikke hvorfor. Leo Vegas vil ikke give mig en grund. Jeg har bare fået her af Leo Vegas. Hej John, jeg kontakter dig angående din Leo Vegas konto. Vi har taget en beslutning om at lukke din Leo Vegas konto. Dette betyder desværre, at du ikke længere er velkommen til spil hos os. Bemærk, at der ikke vil være tilladt at lave en ny bruger hos os i fremtiden. Dette har ikke været en nem beslutning. Vi ønsker dig alle sammen det bedste i fremtiden. Så har jeg skrevet til Leo Vegas kundeservice. Er der mulighed for at få oplyst en grund til, at jeg er bandet af Leo Vegas? Hvilke regler har jeg overtrådt, eller det er fordi jeg har optaget video til YouTube, hvor jeg spiller på Leo Vegas? Husk, at jeg er en stor kendt YouTuber. Alle i Danmark vil nu få oplyst, at jeg er bandet på Leo Vegas. Yes. Vendt i hilsen, John. Og Leo Vegas har så nok truffet den beslutning, at de ikke ønsker at associere deres brand Leo Vegas sammen med Monko TV og min person. Det har jo nok noget at gøre med det. Ellers så har jeg syge stalker, mennesker, som har kontaktet Leo Vegas og trollet dem og sagt alt muligt sindssygt. I videoer, jeg ved ikke, hov, der ligger en smøg, men der stinker, jeg vil ikke ryge herinde. Så. Men ved du hvad, det var video nummer 10. Man kan jo ikke vide, om der kommer en nummer 11 der. Men nu er klokken snart 2:30. Og det er muligvis sidste livstegn for mig der.